Jeg tror, jeg er forelsket. I er det vildeste publikum, vi nogensinde har optrådt for. Så det er simpelthen så dejligt at være tilbage efter små 18 år. Og som I kan se, så er vi jo ikke overhovedet blevet ældre på noget tidspunkt. Vi er stadig legebørn, ligesom jer. Så er I klar til at fyre mere af, eller er I trætte? Jeg prøver lige at spørge over. Er I trætte på den her side? Ja! Nej. Er I trætte på den her side? Ja! Okay, festen er lige startet, så jeg håber, I er friske på lidt af hvert. Det næste nummer, det tror jeg, I kender. Hvad siger I, Lilla? Altså, vi har tænkt os at tage jer ud i junglen. Er der nogen, der er klar til at komme med ud i junglen? Okay. Hvis jeg nu siger
it got funky, but we'll charge that half day. Stay tuned. Så er I det fucking vildeste publikum, vi nogensinde har haft. Tusind tak for det. Og I har været ventetiden der. Vi har virkelig ventet mange, mange år for at spille på nogen. Og da vi fik et opkald fra Vi Elsker 90'erne, så sagde vi selvfølgelig... Og selvfølgelig er vi klar til at give jer vores allerbedste. Men det er vores sidste nummer. Og jeg håber, I tager godt imod den. I kender den, tror jeg. Det handler nok om... Hvad siger Anille? Altså, hvis jeg siger, at den foregår på et skib... Kan I huske den? Vi lavede sådan en video med nogle måger og en masse sømænd. Skal vi synge? Okay, er I klar? So if we all come together, we know. We all come together, we know what to do. We all come together just for you. Værsgo til musik.
We are one too. We all come together just to sing. We love you, and if we all come together, we are one too. We all come together just for you. Også når man faktisk får at vide, at alle børnene er med os fra. Det er det her.